Jeg har blevet opereret i ryggen og fået sat nogle stålplader og nogle skruer ind i ryggen til at stabilisere. Min ryg var sådan ligesom faldet lidt sammen, så det klemte på nerverne. Ikke? Så de har taget sig af mig lynhurtigt. Jeg har fået hurtige datoer og kommet hurtigt til, og operationen har været gået rigtig fint. Jeg var selvfølgelig lidt nervøs, hvordan det skulle gå, når man skal ind i ryggen. Jeg havde slet ikke behøvet at være så nervøs, som jeg var. Det har faktisk været et godt forløb. Det har været den samme rygspecialist, jeg har snakket med, da jeg kom, til de 2 forundersøgelser, jeg har været til. Og det er også ham, der har opereret mig, og det er også ham, der har været inde og snakke med mig bagefter. Og det er så dejligt, at han så kommer uden store journaler og mapper under armen, fordi vi kender jo ligesom hinanden. Vi har sådan en lille forhold sammen, kan man sige. Så han kommer og snakker bare lige med mig, sådan helt frit for leveren. Det synes jeg har været rigtig, rigtig dejligt. Jeg kunne bare fornemme, da jeg var inde under det offentlige system, at de havde meget at lave og meget at se til, så det trak ud hele tiden. Så på den måde vil jeg klart anbefale, at det skal være sådan et sted her. Der er en dejlig atmosfære herude, og sygeplejerskerne har tid til en, når de kommer her og sådan noget. Ikke? Det er vigtigt med hurtig behandling, fordi jo før den nerve bliver lagt fri igen, så den ikke bliver klemt, jo hurtigere kommer kroppen og restituerer man sig selv bagefter. Så jeg har jo fået at vide, at mit forløb det vil vare lidt længere end normalt, fordi jeg har gået et halvt år med den der nerve i klemmen. Ikke? Jeg har været meget, meget glad for det ophold her. Det er langt over mine forventninger i hvert fald. Det må jeg sige.